der står jeg i det sydlige Ukraine i en region, der hedder Mykolaiv. ADRA skal i samarbejde med Folkekirkens Nødhjælp genopbygge nogle af de skoler, som er blevet påvirket af krigen i Ukraine. En af dem er den, jeg står foran nu, som blandt andet har brug for at få lavet nyt tag og nye vinduer, som er blevet sprunget ud fra nogle af de missilangreb, som har været i området. Vi skal genopbygge 7 skoler, som alle sammen også skal have bombeshelters, så at børnene kan gå derned, når der er luftalarmer, som stadig er ret tit i øjeblikket. I starten af krigen var den her landsby 11 km fra frontlinjen, og derfor er meget af landsbyens infrastruktur ødelagt. Så der er meget at gøre i det her område. Der er heldigvis også rigtig mange indbyggere, som er aktive og forsøger at komme tilbage til en normal hverdag. Blandt andet har jeg lige mødt skolelederen for den her skole, som var virkelig sød og var også meget taknemmelig for den hjælp, vi nu kunne give med støtte fra Danida sammen med Folkekirkens Nødhjælp.